Hej, jeg hedder Oliver. Jeg er Sigurd fra Børneskole. Kun skøjterne af her. Der kommer meget højt. Lad dem køre. Fordi den ene blev rigtig farlig, fordi vi kan lige den her eller Vil du lige vende en spørg? Det sjove ved det er, at vi tabte. det skal man også huske. I det mindste får vi et point. Godt skud! Match. Ja, det blev man of the match. Okay, så bare... Drenge, vi kunne lige så godt have vundet den kamp der. Men I skal regne med, at alle de kampe, vi spiller heroppe i Sverige, de er så tætte. Ikke? Vi kan ikke gå ind og vinde 14-0 eller noget som helst. De er tætte, og man skal være klar hele tiden. Det gælder også bakker. Ikke også? I kommer for langt fra vores modstander. Ikke? Alt for langt. I bakker for meget, så de får lov til at skyde. Ikke? Ja. Fordi altså, det er jo så hårdt, at det skud heller ikke. Men han kan ikke se noget. Så sidder han så oppe i hjørnet. Det er så udmærket sat ind. Ikke? Men altså, vi går ind i mål, så gælder der mål på den, vi har.